I'm going to smoke a cigarette in 45 seconds. This is how start. Two seconds. Du starter på den små, ikke nu? Ja, men ved du hvad? Der er gået 5. Du er så godt at stoppe, vi skal lige slette den her. Har du fint med noget røv? Nej. Vi skal lige... Hvordan sletter man det her? Optog. Ja, det er det.